We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring Godmorgen fra den 4. december, anden søndag i advent. Oj, det er næsten som fyrværkeri, de spejder af. Skal jeg gøre det? Ja. Det vil jeg ikke. Kan nå det. Værsgo. Så vil du få lov til at tænde lyset derovre bagefter. Så tænder du den der. Jeg har sovet længe i dag, så vi skal først til at åbne nissegaven nu. Selvom vi har spist morgenmad og muligt. Men pigerne har jo set, hvad der er sket, så jeg er spændt på at se, hvad den har lavet. Har nissen lavet? Han har skrevet snibboldskamp. Pas på! Ej, så han har lavet snibboldskamp. Han er fræk. Han er... Det skal vi, fordi så må vi spise dem. Ja. Jeg har... Har du spist nogen? Du... Men jeg havde ikke hørt det meget hårdt. Det er jo snibbolde. Mm. Prøv at se, hvad jeg har fået næsen. Har I fået gaver næsen? Mm. Og en stor gave. Hold da. Måske er det... Jeg er en tanke om, måske er det... Jeg tror, det er en snemand. Nej, men jeg tror, det er... Det er der. Det er min mor. Det er ved. Nu står jeg ikke ved det. En markør. Det er krympeplast, som man kan tegne på, og så kan det komme ind i ovnen. Og så krymper det. Kan I huske det? Kan I huske det der, vi har ude i bilen med jeres håndaftryk? Det er det. Og så er der faktisk en masse, man kan lave nøglering eventuelt. Kan du lide den? Ej, det er nogle sjovt nogle. Dem skal vi da sidde og tegne på. Ja. Ja. Og jeg vil tage en julestokke. Det er din den der, og det er din så service, så I har alle sammen de samme. Ja. Det bliver godt. Og vi far en lune med, og jeg vil gerne gøre med gage. Jeg er skumfidusen. Du er så slik fixeret. Nej, det synes jeg. Ja, det kommer ikke bag på nogen. Og nu er jeg vildt. Bare ikke gøre noget. Vi spiser pizzarester fra, vi havde legeaftale. Inden for køleskabet, så er det været i ovnen. Og jeg har en lille æggesandwich, og Heli spiser også. Hun kunne rigtig godt lide det mad, vi fik. Og vi ser Tinka. Kan du lide se Tinka? Se der, Tinka. Jeg har madrester på kænden. Kan du spise noget mad? Godt. Nu må vi se, hvad vi skal lave. Der er ikke nogen planer. Vi har fundet ud af, vi skal fiske flere på fredag til aftensmad. Nu er det ikke lækkert, så er det tid. Det er blevet den anden søndag i advent. Vi ser Nissebandernes ø. Jeg har lige fundet julepynt frem for den her julekasse. Og er I klar, piger? Klar! Ja. Nu skal de til at pynte juletræ. Jeg skal også hjælpe lidt. Og de har siddet og lavet med deres krympeplast. Vi brugte de her tusser. Twin markers. Og jeg har lavet det. Og Haley laver den der, og så vil jeg lave den der. Ja, så flot det laver. Er I klar til at lave juletræ, Pia? Ja! Godt. Ja. Så kom i gang. Fordi de der dyre ting er meget skrøbelige. De kan meget gå nemt gå i stil. Det her, det går jeg. Tag det bare med den her ting. Se lige denne her. Det her, det ser et håndaftryk. Selvfølgelig ikke hendes første jul, men hendes anden jul, hvor hun var et år. Og Heles anden jul også, eller første jul. Så lad os se her. Puttede sort maling i, kan jeg huske dengang, og så satte jeg
sølvfarvet håndaftryk. Dem er jeg rigtig glad for. Skal den her hænge over os? Nej, det gør ikke noget. Okay, så er den her. Nej, jeg vil ikke det der. I år pynter vi simpelthen juletræet med vores mest personlige og unikke pynt. Meget pyntet har de lavet selv. Vi har også noget på sådan en lyskæde, der hænger ud på trappen. Og så hænger vi sådan alle mine rejse, ligesom sige, julepynt op samt. For eksempel julemanden med mundkurven, det kamera, jeg viste lige før. Og pigerne, sådan dem vi lavede, da de var nyfødte og sådan nogle ting. Jeg synes, det er så hyggeligt, og jeg elsker, at det sådan er personligt. Og ja, bare som det skal være. Vi går ikke så meget op i det egentlig, sådan er totalt Insta worthy eller noget. For os skal det være personligt og pænt og hyggeligt og alt det. Ja, jeg behøver egentlig ikke, at alle tingene skal være farvekoordineret og sådan nogle ting. Det her, det synes jeg er meget bedre. Og jeg elsker, at pigerne får lov til at gøre det, og det er ligesom bare bliver os. Jeg hænger ligesom alle dem, der jeg gerne passer rigtig godt på, eller øver, sådan, så de er godt stykker. Den her har jeg købt til New York faktisk engang. Ja, som sagt, så hænger alle dem, der sådan er lidt mere skrøbelige øver, sådan, så vi ikke kommer til at ødelægge nogen på turen. Det er fra Michigan. Jeg elsker Michigan. Den stat har jeg brugt rigtig, rigtig, rigtig meget tid i. Men ja, jeg synes bare, det at pynte juletræ, det er i sig selv bare en mega hyggelig ting, og det kommer i princippet til at ligne sig selv hvert år, for vi bruger de samme ting, men alligevel, så synes jeg bare, det er så hyggeligt. Her hænger jeg noget op fra min Disneylands ferie. Ja, det var klokkeblomst, Pelle, hun ville vise mig. Er du klar til at sætte stjernen på tøjet? Ja! Kom her. 1, 2, 3. Er du klar? Okay. Holder du fast? Havelkabokki. Vi har lavet æbleskiver. Er de varme? Ikke? Er de gode, så? Meget gode. Og du elsker sukker og flormelisen, er det ikke rigtigt? Det er flormelisen. Mest flormelisen. Jeg spiser bare sukker. Jeg spiser bare sukker med hånden. Dum grisebas. Jeg har slet ikke vist de nye øring, du fik den anden dag, forresten. De er så smukke. Julestakke. Vis de andre. Ikke lige nu. Men du må gerne vise dem. Jeg fandt nogle æbleskiver i fryseren, vi har ret egentlig også. Ret hårde. Prøv at se, hvor hårde de er. Nå. Men jeg tænkte, de er helt hårde. Jeg tænkte, vi lige skulle have lov til at have nogle julesmokkager, eller ikke julesmokkager, men nogle julehygge. Fun fact til dig. Jeg kan ikke lide syltetøj, og det kan min piger heller. Så vi har altid bare flormel, og så er sukker. Fun fact. Det kan vi ikke lide. Synes jeg fik æbleskiver. Der var vi på malerklemmen. Kan I huske den der lille restaurant? Ja. Du også synes, vi fik æbleskiver. Og så skal vi have fiskefilet og pomfritter til aftensmad. Jeg er ved at skrælle kartofler til og pomfritter. Det kan I godt lide.
Min hjemmelavede pomfritter. Er der de der? Dem vi plejer at lave, når vi får stegt flæsk for eksempel. Prøv lige at se her, hvad nissen han har gjort med pigernes madpakker. Det er Heles pølsemad. Det er pakket ind i gavepapir. Og så er sandwich. Ja. Det bliver sjovt at se, hvad de siger til sådan en madpakke.